Hej folkens, det er nu saltopløsning, og vi starter med koldt eller varmt? Starter med varmt eller hvad? Så det var din op. Det passer så meget godt. Hvad fuck laver du? Det kommer til at se bagefter. Den her skal vores skole bare så meget se, den her kanal her. Ja. Der tror jeg, vi skal tage en lidt... Bare bruge en lille teske til at Jeg laver en... Ej, lol, så er det der mangler. Det kan godt lade stille, den her. Nej. Ja, lige præcis det salt, det er king. Folk bliver oplevet sådan. Prøv at se, det er allerede virkelig op af det her skal vi så. Bare lige så efter. Ej, det er svært det der. Ups, jeg glemte det lige til. Det er bare vand. Det smager. Nå, du kan ikke drikke det. Pik. Nå, putter du lille salt i den? Ja, det er sgu. Bare en hel. Så viser vi lige det her. Jeg propper den lige ned. Og så gør det godt. Fuck, det ligner en tomato. Og jeg har den. Og Nicky, nu rører du bare rundt. Jeg kunne lige lidt mere salt i det der varme. Nu kan jeg vise, hvordan det ser ud i varme vand. Nu er det blevet saltvand. Har du set det? Jeg kalder mig lige på morgen, der ikke kommer tilbage. And then... Ej, what? Man kan bare se, vand der opleves varmt vand der opleves så meget bedre i forhold til koldt. Nå, det var vores saltkælde. Tak fordi I så med. I må meget gerne like og subscribe, hvis jeg vil til. Hvis jeg vil til det. Vaskeglasene, og det vil betyde meget for os, selvom vi ikke laver så mange videoer på tiden. Vi har en gæst med, der hedder Alexander. Han vi skal tage nogle med flere videoer. Det er fjern. Tak fordi I så med. Og lige op der. Jeg havde en bil.